en masse. Det gør I garanteret. Vi bliver overrasket gang på gang over, hvor man kan synge med på de her sange. Og det er dejligt. Selvom vi har øvet os meget, så nogle gange så kan den godt glippe. Men der står så i hvert fald højt hernede. I har fandme øvet hjemmefra, så det er vildt. Men altså, giv jer lige selv en hånd alle sammen. Det er vildt det her. Det er fedt. Det skal I vide. Og når jeg siger det, så kan jeg ikke lade være med at tænke tilbage på, da jeg var 13 år. Og overhovedet, ja, jeg sad derhjemme og spillede fed rock på min skibsbriks med en grøn og en rød fløjtspude. Men altså, der var den her mand i gang med at lave det her band, som stadigvæk eksisterer på en anden måde. Godt nok i 2,0. Men det er fucking stadigvæk Sybidure. Giv ham en hånd, Michael Hardinger! Og han kan lide rock, og derfor så skal vi spille Emma nu. Kom så! Jeg har så ondt i skulderen. Emma, jeg har smerter, en dunkel og en puder. Der står på side 40 i leksikonet, at man kan dø af bumser på stille. Emma, kom på, den er gang med lungerne. Emma, begge to, sig farvel til ungerne. Og tag min temperatur, og ikke så meget snak. Nej, det er ikke det, der tager den. Det første hul fra nakken. Emma, jeg siger af hele tiden. Klar er mig løs. Klar hen mod sang, som hed Walkman, skrevet af denne herre. Skal vi ikke give ham en hånd for det?
ikke tro på den slags konkurrencer. Det er fugt det hele, simpelthen. Det er pladeselskabet, der betaler for den slags pis. Nå, hvad skal vi nu spille, Jørgen Thorup? Jamen altså, I skal se noget, I aldrig har set før. I skal tænke jer til, at i morges, der havde Kim Daugaard sin Fendler-bas til 350.000. Så kom han den ind i en vaskemaskine, og så kom der den der ud. Der er tørretum. 4 strenge godt nok stadigvæk, men den er godt nok lille. Ja, strengene er blevet lidt tyndere. Ja, men altså prøv lige at høre, i den anledning, så synes jeg lige, at jeg bliver nødt til at fortælle jer det her. Måske ved I det, men den person i verden, ikke kun i Danmark, Skandinavien, Europa, i verden, der har været med i Shubidua i flest år, det er denne her, vores allesammens Kim Daugaard! Tak skal I have. Det er jo ikke godt. Nej, det kan du faktisk ikke. Hvor mange år er det egentlig? Du er 75. 75 år. Ej, du fylder ikke 75, Kim. Det skal du ikke sige, fordi det gør du ikke. Nej. Det er kun 74 næste gang. Nå, okay. Prøv lige at høre. Kim Daugaard har altid eksperimenteret. Han kan spille utrolig mange instrumenter. Vi er næsten oppe på siden af Thomas Eje. Ja. Og din søn. Men altså, prøv lige at høre. Den her sang, det er altså en sang, hvor I bare skal give den fuldstændig gas. Har I en lille rasterparyk med, så bare tag den på. Har I en lille kort skørt på, så skal I sørge for at beholde det på, vil jeg lige sige, inden vi går videre. We wanna be free. Skal vi ikke bare lave en Caribbean fest her? Kim Daugaard, take it away! Hvor de dyrkede ham og frihedskampen fæksator. Og der blev Carlos født, og man så sad i sin gynge. Kunne han høre sin far og mor gå rundt i hytten og synge. We wanna be free, like a canary without its kitchen. We wanna be free, we wanna make our revolution. Og Carlos voksede og byggede slotte i selv. Og blev kold og varm, når han så Camina gå i vand. Og så som et rum, og fik et job i IKEA. Det er noget, vi synger, fordi man ikke må sige mere. Carlos lærte Camina den sang, han hørte, da han var spændt. Carlos han sang for Camina, hun sang med. We wanna be free, oh yeah, like a canary without its kitchen. We wanna be free, oh yeah, we wanna make our revolution. Som en steppebrønd, er I sangen til folket. Og første påskedag i et blodigt slag blev diktatoren dolket. Og det var Carter selv, der fik tyrannen knaldet. Og nu er det Don Carlos og Camina, der åbner karneval. Yeah! Men hverken gods eller guld kan gøre bær til slagter. Og selv en donkey man går ikke i hånd, fordi han får en doktor. Carlos går endnu og bygger slotte i sandet. Og kan ikke forstå, at de bliver taget igen af tidevandet. Men oppe i bjergene står der en dreng ved sin faders grav. Han synger samme sang, som Carlos fik i jer. We wanna be free, like a canary without its kitchen. We wanna be free, we wanna make our revolution. Okay, Henning, nu er det sådan.
grader. Og der var en god lille drink i hånden, ikke? Og hunden i den anden hånd, eller kæresten, eller konen, eller et eller andet. Men altså, luk lige øjnene og tænk på det. Og så skid på, at det er Danmark, ikke? Og så synger vi alle sammen af Karstenvælde, som det jo hedder på karibisk. We wanna be free. Like it. We wanna be free. Nu er det jo sådan, at vi sætter barn højt i aften. Er det det, vi gør, Herning? Vi sætter den helt herop, okay? Så mener jeg faktisk godt, at I kan gøre det lidt bedre. Altså, jeg kan ikke høre jer, der sidder nede der. Altså, jeg kan se jer, men skulle vi ikke lige prøve at lave en lille ting? Alle jer, der sidder nede dernede, det er mega fedt. Nu er det jer, der synger over jer, okay? Så må de stå hernede på gulvet lige og tænke, okay, hvad sker der der? Er I klar? Ræk hånden op, hvis I er klar op på det der. Yes! We wanna be free. Hold nu kæft, hvor er det godt, mand. Igen! We wanna be free. We wanna make a real. Okay. Så må vi lige sige hernede på gulvet. Hvad siger I så? Skal vi give den gas? Ej, det er uretfærdigt. Dobbelt så mange. Kom så! Må vi høre jer på gulvet? We wanna be free. We wanna be free. Men I skal simpelthen ikke snydes for, at vi laver den en gang til. Everybody! På gulvet og på sæderne. We wanna be free.